Vi har booket det her forløb hos Coachum, fordi at William godt kunne tænke sig at blive bedre til hans passion. Han lever og ånder for fodbold, og han vil gerne være bedre, både teknisk, men også fysisk. Ja, som et supplement til hans klubtræning, hvor han også får en masse gode ting, men det er den her mulighed for at gøre det sådan lidt mere intensivt, er også noget, han har nydt rigtig godt af. Sådan et personligt træningsforløb, det gør jo, at William han har mulighed for at fokusere på sine styrker og svagheder. Og særligt arbejde med de udfordringer, der nogle gange er, som man jo helt naturligt ser meget nemmere, når det er, man har det unge menneske helt tæt på i en træningssituation. Det vi forventer, at William får ud af det her forløb, når han engang er færdig, det er, at han har fået en forståelse af, hvad han kan arbejde på rent fysisk, men også teknisk. Jeg vil helt sikkert anbefale sådan et forløb her til andre forældre, der gerne vil hjælpe deres børn med at få mere kant på deres spil, til at blive dygtigere til lige præcis det, de godt kunne tænke sig at arbejde med. Fordi det kan vi i hvert fald se, at William han har forbedret særlig teknikken. Men også den fysiske form, synes jeg også, vi har fået forbedret i det her forløb.